'Cause you never know what tomorrow brings in this crazy life. Hey, this life, this life, this life, this life. Hey, and I'm thankful, even when they say I'm crazy. Okay, ja. Hej. Kan du også lige sige hej? Og velkommen til Mads' nye kanal. Sådan, ja. Hvis der er sådan lidt baggrundsstøj, så fordi vi taler over Skype, fordi ja, yep. I hvert fald så er Mads lige kommet på Skype, eller han er lige kommet på Skype. Han er lige kommet på YouTube. Ja. Vi tænkte, vi hentede lige Bandicam. Jeg bruger normalt selv, hvad hedder den? Bandicam? Jeg bruger ikke Bandicam, jeg bruger Actually One. Eller Fraps. Så yes. Men i hvert fald så ja. Så jeg kommer også ind i en bane. Er det den her, du også inde i? Nej. Nå. Men jeg lige pludselig jeg kan komme ind. Nej, det kan jeg ikke. Den er for en mærkelig level eller noget. Men i hvert fald så er han lige kommet på YouTube, og jeg tror også, at de har hørt det en gang. jeg tror også, de har hørt det en gang, at du kom på YouTube. Nu har jeg fortalt det endnu flere gange. Men i hvert fald så er Mads kommet på YouTube. Og vi har hjulpet ham med at komme ind, altså komme ind på... Hvorfor siger du nu forbi, når det kun er dig? Altså kommet ind på hans... Altså ikke kommet ind på hans YouTube. Hvorfor snakker jeg hele tiden, mand? Det er din YouTube-kanal, Mads. Det er dig, der skal snakke. Jeg skal da på Skype. Hallo. Hallo? Men i hvert fald tror jeg ikke, nogen andre... Ja, I kan også gå ind og følge mig på YouTube, eller subscribe. Jeg hedder Akmine. Men fordi der er så god, det er fordi vi snakker på Skype, fordi vi ved, jeg har ikke rigtig arbejdet med Bandicam før, så vi ved ikke helt, hvordan den gør sådan, at altså, man kan spille. Så det er ro. Nej. Du kan godt komme ind på min, ikke min, men vores bane, eller den bane, jeg lige har lavet. Nå, ja. Men ellers så har jeg hjulpet ham med at lave en baggrund og lidt andre ting. Så yes. Og det kan jeg desuden også hjælpe jer med. Jeg kan også hjælpe jer med at lave en intro. Altså nu. Hvorfor tror jeg hele tiden, det er min YouTube-kanal, jeg snakker til? Men i hvert fald så kan I gå ind på min kanal, og så kan I få hjælp til at lave nogle ting. Så det er jo jeres. Hey, jeg starter efter. Godt så. Og så kommer du og dræber mig. Nej, det er ikke. Hvorfor ikke? Så kommer jeg bare og dræber dig. Nej. Hey, den er. Okay. Nice. Nice. Nu dræber jeg dig. Så jeg skal spille med dig. Hvad? Samme af, så. Stop. Ja. Nej, der er en anden, der er kommet ind. Prøv lige gå ind på den igen. Hvad for noget er kommet ind? Prøv lige at tjekke, hvem det var. Jeg kan se. Ja, han havde det som du har sagt til morges. Hvor søren er han henne? Han er der. Jeg har fundet det her. Men han er ikke lige så god som mig. Okay, vi arbejder sammen, eller hvad? Ja. Ok,
Okay, nak. Man starter her. Han er kasse. Men hvorfor har han det der dårlige ting på? Altså, han er ikke engang skadefri. Lille Start. Ja. Okay, i hvert fald en ting er, han er lige gået ud, så hvad med at vi kæmper mod hinanden? Okay, jeg kan ikke følge med dig med den der. Du kan sikkert bare køre om bag mig, og så skal jeg bruge 5 minutter på at vende mig om, og så er du bare kørt om på den anden side, når jeg udvender mig. Så dræber du. Hvad? Det er ikke ramt. Yes! Jeg har så lidt liv. Prøv lige at kigge over på min skærm. Hvordan kan du nakke mig? Oh yeah! Har du opgraderet den totalt meget hvad? Ja. Fuck nej. Jeg har Du også... har ikke stå hårdt skrue på. Ja. I hvert fald det der spil, vi spiller lige nu, det er Chanky Online. Ja, okay. Chanky Online. Okay, hvor er du? Hvor er du? Jeg tænkte mig at nakke dig. Jeg kan ikke gøre noget, mand. Jeg kan ikke gøre noget. Yes. Så skyder du mig. Altså, det er bare ikke professionelt. Nej, jeg skal nok... Skal jeg bare sådan en dårlig udstyr på? Bye. Vi ses. Lykke dig. What the fuck? Bye. Vi ses. Du kommer rigtig pænt. Du kan ikke hvorfor skal du så? Nå. Baby. Oh. Just like baby. Oh. Jeg lukker snart Skype. Okay. Nå, men i hvert fald, skal vi sige farvel? Eller hvad? No? Bye. Bye. Som alle elsker ham.